Lille sommerfugl, lille sommerfugl, flyv fra blomster til blomst, fra skjul til skjul. Når jeg ser på dig, så tænker jeg, hvem der bare var sommerfugl. Solis på et bord, 3 forløsende ord, 4 glas fyldt med ungdommens mod, 5 slags smil til dessert, 6 små kys, 3 til hver, blev betalt med vores... Kom så alle sammen! Så længe jeg lever, så længe mit hjerte slår, så længe vil jeg elske dig. Men du er en rullesten, du er ikke nok i en, derfor må du gå din egen vej.